Godmorgen venner, velkommen til den her video. Jeg har sindssygt mange ting jeg skal i dag. Det er en helt almindelig onsdag, klokken den er 8:30, og jeg er på vej ud af døren. Jeg har faktisk en lille smule travlt. Jeg skal en hel masse spændende og sjove ting i dag, så jeg tænkte at jeg ville tage mit kamera med og vlogge min dag. Lige nu er jeg på vej ned og mødes med Sandra, og så skal vi ind til et event inde i byen. Og så har jeg en masse andre planer. Ej, nu skal jeg tænke mig. Computer, oplader, mobil, kamera, kameraoplader. Mens jeg lige står og venter på Sandra, kan jeg lige vise, hvad jeg har på at tøj. Jeg har min Maria Kramann fra Visk smykker på, halskæde og øring. Så har jeg sandstone makeup i hele krydderen. Jeg har min nye hvilejakke på. Så har jeg en kjole på fra Jacqueline Dion, måske. Jeg købte på Zalando. Jeg linker til den nede i beskrivelsesboksen. Det gik ikke så godt. Så har jeg sneakers fra Nike og min taske fra Saint Laurent. Så er vi ankommet til morgeneventet med Newsticks. Det her flotte lokale. Og nu skal vi lige have lidt morgenmad, og så ser det ud som om vi skal lime lidt mere. Er vi færdige med at være til event. Det er nok en af de mest dejlige måder at starte en morgen på. Ja, det er det godt. Morgenmad og makeup og tøsehygge. Jeg har et lys, jeg går også mega retarderet ud. Så skal vi mødes med Maria til lidt kaffe og lidt eftermiddagshygge. Og så skal både Sandra og jeg arbejde, og så skal jeg til middag med Aven. Og så skal jeg biografen til en forpremiere på en ny serie, der står, kommer på Zulu. Jeg er så forpustet, når jeg går og snakker. Har du snakket? Jeg har snakket. Nu snakker du bare. Så er vi lige kommet på Union og venter på vores mad. Og så vil jeg lige få redigeret et billede, som jeg kan smide på Instagram. Så kom der mad. Sandra har en avocadomad og fritter. Og jeg har ikke charms og skinke. Og jeg fik redigeret billedet færdigt, så nu skal det egentlig bare uploades. Og så skal man finde på en caption, og det er altid svært. Så joinede Maria, Sandra og jeg på Union, og nu er Maria og jeg rykket på Revage eller Revage og drikker en kop kaffe. Yeah. Udenfor i det dejlige solskinsvejr. Vildt lækkert. Nu vil jeg finde et sted, hvor jeg kan sidde og arbejde i et par timer, inden jeg skal til middag med at vende i Kødbyen. Og det pisregner, så jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg kommer til Kødbyen uden at blive gennemblødt. Det kan godt være, at det første, jeg skal gøre, det er at købe en par ply, og så skal jeg købe et par høretelefoner, fordi det har jeg glemt. Og det er lidt svært at sidde og redigere video uden høretelefoner, medmindre hele butikken skal høre, hvad jeg redigerer. Jeg tror, de bliver pænt trætte af at høre på mig i længden. Så har jeg sat mig på barassen med en kop kaffe og sidder lige og arbejder. Har lige udgivet et nyt indlæg, der handler om VIP-kode til Nellies udsalg. Man kan finde alle de her flotte ting. Okay, jeg nåede ikke at få købt høretelefoner til at sidde og arbejde, men det gjorde ikke noget. Til gengæld så fik jeg købt paraply, og det var virkelig heldigt, fordi det pisser ned. Men jeg tror selv lidt mere i tørvejr, end hvis ikke jeg havde købt den så. Det var fandme heldigt. Længe leve 10'eren. 30 kroner for en paraply. Og så må vi se, hvor længe den holder. Nu er jeg i hvert fald på vej til eventet. Vi skal spise på NoHo, som ligger i Kødbyen. Så der er jeg ved at prøve at se, om jeg kan finde hen. Tror jeg, vi fandt det. Så er vi klar til middag inde på NoHo, og vi har fået de fineste bruger med den flotteste opdækning. Prøv at se loftet. Gud ja. Ej, det har jeg ikke set. Ej. Så er det også. Jeg behøver vist ikke engang alkohol i det der, hva'? Nej, det er jo
tasty. Så er vi kommet til Cinemateket, hvor der lige nu er lidt kanapéer og bobler, inden vi skal ind og se serien, der hedder Perfekte Steder. Vi skal se det første, måske de to første afsnit, det ved jeg faktisk ikke helt. Det har jeg hørt rigtig godt om den serie, så det glæder jeg mig ret meget til at se, om det lever op til rygterne. Og I skal lige prøve at se, hvor fint der er her. Flotte goodie bags. Se, hvem jeg har taget med i biffen. Det er min barndomsveninde og en af mine allerbedste veninder, Sofie, som er med i Blog & Life. Og der er også nogle andre med i Blog & Life deroppe. Hvem er en blog? Så er I med i en blog. Og nu er vi kommet ind i biffen. En lille hyggelig. En team, du kom. Der er nogle af jer, der ligesom har kender til noget af de andre ting, jeg har lavet i min utrolig lange klubværdige karriere, så har mange af tingene været en anden genre, end det vi skal se i dag. Der hylder forelskelsen og giver alle, der ser det, lyst til at sige deres job op og slå op med deres kæreste og blive forelsket, eller i det mindste have sex med rigtig mange forskellige. godt, okay. Så er jeg på vej hjem fra en dejlig, men mega træt dag. Den er 10 nu, og jeg har været i gang siden. Ja, tog til det første event, der er 8:30 i morges. Så har vi fået fart på. Har fået skrabet nogle gode goodiebags sammen, som jeg tænker, at jeg lige vil vise jer, inden jeg slutter vloggen. Det her er dagens fangst. Vi startede med morgenmad hos Newsticks, hvor vi fik de her lækre produkter med hjem. Der er noget mascara, concealer, noget øjenskygge, noget læbestift og så sådan en lille highlighter illuminator her. Så var jeg lige forbi kontoret og hente en pakke, der lå til mig, hvor der blandt andet var den her lækre creme i. Så var vi til Avent-event, hvor vi fik præsenteret de her nye produkter, som de lancerer. En lækker hudplejeserie med vask og body lotion. Og sådan en deres vand, som de er meget kendt for, man kan spraye ansigtet. Super, super lækker. Og så en anti-wrinkle creme. Og så har vi lige været i biffen, og der fik vi også en lille goodie bag. Vi fik blandt andet en blomst, og sådan en læbepomade her fra NYX maske, halløj. Og sådan en bar, som jeg spiste i metroen på vej hjem. Man er vel gravid. En voucher til TV2 Play, så vi kan se resten af serien derinde, når den udkommer. En drik og tada, to voucher til Burger King. Så tror jeg egentlig bare, at jeg vil runde den her vlog af og hygge mig med min kæreste resten af aftenen. Så skal I huske på, det er virkelig den der kendte vandspray, de har lavet. Hvis man kan lave noget kendt med den. Fuck, det var vildt. Gør du grine med mig? Ja. Jeg er kendt for den der spray. Man laver kendt vandspray. Så er det. Det ved jeg ikke, det lød i hvert fald sjovt. Det er sådan vand, der kommer fra kilder. Ah. Som kan alt muligt fantastisk. Okay. Så kildevand. Nej, jeg forstår det ikke. Du må med til at vente næste gang, så du kan høre det. Men jeg bliver aldrig inviteret. Jeg tror godt, du må komme med, hvis jeg spørger. Jamen, jeg vil invitere sig på roerne. Okay, det skal jeg sige videre. Mm-hmm. Har du en pressemail, man kan kontakte dig på? Okay, nu får du alt muligt spam-mails. Nej, det lægger du ud. Tak til alle, der følger mig på Instagram. Jeg har blevet flere følger. I er pisse søde. Tak fordi I har kigget med i den her vlog. Husk at like videoen og husk at følge Mark på Instagram. Tak fordi I har kigget med. Hej hej!